Hej Josef, til jer her, og i dag vil jeg gerne ønske jer en rigtig god sommerferie. Eller i det hele taget også bare sommer. Men jeg fik sommerferie i går, og det gjorde de fleste, i hvert fald dem der går i skole. Så jeg vil bare ønske jer en rigtig god sommer. Jeg håber I får en god sommer simpelthen. Men det var det eneste for den her video. Vi ses. Hej.